noget cirka samme niveau. Så leger din leg, den er rimelig god. Svensk løsning, yeah! Svensk løsning, yeah! Den ene af de to, han går ud af rummet. Den anden går tilbage, stiver med stummet. Pas igen, hvem er de to, der er gået? Sådan er reglerne, har du forstået? Svensk løsning, yeah! Svensk løsning, yeah! 10 mænd på en rum, de har brugt på forhånd, så de er nede dumme. Der er en af dem, der kaster ikke liv. Ham der ramte sig i øje, sådan er livet. Svensk løsning, yeah! Svensk løsning, yeah! Svensk Finsk Løsning.